Hej så folkens, i dag sidder vi inde på Super Friends på Sporsum. I dag skal vi lave en video om, hvordan man laver celler. Og her er en celle, som jeg skal vise jer, hvordan man laver. Det man starter med, det er, man skal også slash rundt. Så tager man bare en random blok, stiller den der, stiller den der. Så efter det, så skriver jeg rg define, og så navnet på cellen. For eksempel celle nummer 1. Ja, celle nummer 1, det er fint nok. Så skal jeg tage flag det. Uden flag, så vil det ikke virke. Det første, jeg skal gøre, det er det her. Streg g member. Og det betyder, det er alle dem, der er medlemmer af selve den region, der kan gøre det her. Så det jeg starter med, det er block break. Ikke det nej. Allow. Det gør sådan, de kan ødelægge blocks ind i det der område, jeg markerede. Block place. Allow. Det gør så, de kan sætte derinde. Og just access allow. Så kan de også åbne kister. Use allow. Så kan jeg også gøre det. Så skal du bruge et skilt. Så se lidt. Så skriver du rent. Der er intet noget stort, der er intet skal være stort, okay? Så skriver I, hvad kaldte jeg det nu? Celle nummer 11, ja. 1 day, og D det må heller ikke være stort. Og så prisen, 300 for eksempel. Så virker det. Så kan jeg lige prøve DOP. 2. Hvis jeg så køber den her, ikke? Så kan jeg åbne den her. Så kan jeg sætte herinde. Jeg kan gøre alt muligt. Test. Jeg kan tage en kiste. Og så videre. Men hvis I har for eksempel sådan claimet overalt på én gang, slash global, og jeg har sættet priority global til for eksempel 15, så skal I sætte celle nummer 11 til noget der er over 15. For eksempel. Det er fint nok. OP2. Sådan der. Nu virker det vist. Ja. Det betyder er, hvis det er højere end priorityen af selve C eller B eller A eller NDR, så virker det her, selvom noget går ind i den her, selvom der er en claim, der går ind over den her, så virker det stadig. Så ja. Det var sådan, man lavede celler. Tak fordi I så med.